Hej drenge. Så prøver vi lige med FTL Faster Than Light i stedet. Det her, det er nok det mest unikke, geniale lille spil, jeg har spillet længe. For kun $10. Det er en... Ja, det er sgu ret specielt. Det er en slags... spaceship... strategi... management... simulator... roguelike. Det er lidt en genre for sig selv. Men jeg tænker, nu vil jeg lige gå igennem tutorialen, så I lige får styr på, hvordan spillet fungerer. Og så bagefter så tager jeg så et rigtigt spil. Og lad os springe ud i det. Yes. Vores skib. Ja, jeg går bare igennem tutorialen, så kommer det lige så stille. Jeps. Det her, det er vores reaktor med den giver energi til vores systemer. Og vores subsystems, de kræver ikke noget energi fra reaktoren. Og shields, det beskytter mod fjendtlig ild. Og de regenererer, når det bliver skudt ned, så regenererer det så. Engines, det skal du bruge til at, undvige skud. Samtidig med at du skal bruge det til at lade din sådan en FTL drive op, så du kan lave et jump. O2, oxygensystem, det sørger for at der er ilt i dit rumskib. I kan se her, der står hvor meget ilt der er i skibet. Og det kan så falde, for eksempel hvis nu man åbner ens ydre dør, eller hvis der bliver sprængt hul i skibet, for eksempel, så kan der trænge, så kan man miste oxygen, lægge på den måde. Men det er så, når oxygensystemet er op, så sørger det så for, at det regenererer konstant. Medbay, det er hvis ens gutter tager skade, så healer du dem herinde. Og så våbensystemet, som selvfølgelig sørger for, at man kan bruge ens våben. Yes, og herover der har vi subsystems. Piloting skal du bruge for at kunne lave et jump, og også for at kunne evade. Og sensors, det bruger du. Man kan have dem i forskellige levels. Sensors i level 1, det gør at du kan se i dit eget rumskib, i de rum du ikke selv er i. Så hvis nu at min sensors var gået i stykker, så kunne jeg ikke se om der for eksempel var nogle fjender herinde, eller om der var ild her for eksempel. Det er ret praktisk. Og hvis du så er med højere level, så kan du så se ind i din fjenders rumskib. Og dørene, det gør at du har kontrol over dørene, så du kan lukke og åbne dem. Og når du har opgraderet dem højere, så bliver det til blast doors. Det betyder at ild har svært ved at sprede sig igennem dørene, men det betyder også at hvis der er nogle fjender der bruger dig, så bliver du nødt til at simpelthen smadre dørene, før de kan komme igennem, hvilket kan sløve dem. Og det kan man så bruge til at for eksempel kvæle dem, før de når at trænge igennem. Og heroppe, det er vores hull, vores liv. Når det bliver, når man mister alt det, så springer man i luften, og så taber man spillet selvfølgelig. Det er det ens fuel, så man skal bruge en fuel til at lave et jump. Vores missiler, der er nogle våben der bruger missiler, og der er nogle der ikke bruger ammunition overhovedet. Og det her, det er dronedel. Man kan også få sådan et dronesystem, og det kræver så en dronedel hver gang du aktiverer en drone. Og det her, det er vores scrap, som er både en, spillets møntenhed, som du bruger i shops, men du bruger det så også til at opgradere dit eget skib med, som man kan gøre uden for shops. Yes. Og som sagt, herover der kan man se hvor meget energi der er til rådighed i reaktoren, og så kan man så tilføje energi til forskellige systemer, og man kan tage det fra igen. Og
Så det gør så, at du kan hvis du nu ikke har nok energi i din reaktor for eksempel til at give energi til alle dine systemer, så kan du så tage noget væk fra mindre vigtige systemer og så reroute det. Sådan. Og ens systemer kan blive skadet. Dem skal man så reparere, hvis det sker. Nu hvor mine engines er skadet, så kan jeg ikke for eksempel så kan jeg ikke lave et jump. Så skal man reparere først. Og man skal lade op for at kunne lave et jump. Jo bedre engines man har, jo hurtigere går det. Hvis de er gået i stykker, så kan man heller ikke lade op til et jump. Ja. Nå ja, så I kan se over nogle af systemerne, der er der sådan en lille hoved. Og det betyder, at der er nogle systemer, som de kan blive manet. Man kan stille en af sin crew medlemmer, og så kan han så give en bonus til det system. I kan se her, det er sådan en silhuet, og det betyder, at den ikke er manet. Hvis du flytter en mand over i den, så maner han den automatisk. Og den bonus, det giver altså afhængig af, hvad det er for et system. I engines, der giver det, det giver? Det er ja, bedre dodge chance, så jeg tror også man charger hurtigere måske. Nej, kun dodge chance, man får forøget, når man maner. I kan se, at lige nu er min evade 20. Hvis jeg tager dem ud, så falder den så med 5. Og de kan så stige levels på de her forskellige ting. Ved våben, der recharger ens våben hurtigere, når de er manet, og ens shields recharger hurtigere. Og man skal så have en pilot for at overhovedet kunne lave et jump, og for overhovedet at kunne undvige. I kan se, forsvinder alt mit evade, og jeg kan ikke jump, når jeg ikke har et pilot. Ja, det er sådan mere eller mindre det. Og så automatisk, de reparerer automatisk skibet, hvis de er i et rum, der er noget, der er gået i stykker, eller hvis der er ild, så begynder de at slukke det. Hvis der er fjender, så kæmper de automatisk mod dem. Ja. Ja. Den går bare igennem alle de ting, jeg lige har snakket om nu. Her der er der så gået ild, og det kan man så enten sende en mand ind for at slukke, men det tager de så skade af selvfølgelig. Så i stedet, så kan man bare lukke op på ens yderdøre, sådan at man fjerner ilden, og så slukker ilden automatisk. I kan se, at rummet er rødt nu, og det betyder, at der ikke er noget ild derinde. Der er kommet sådan en gul, der forsvandt den der gule omrids. Når der er sådan en gul omrids om et rum, så betyder det, at der er så lidt oxygen i det, at de bliver kvalt af at stå derinde. Nu kan I se, at en healer, han tog lige lidt skade. Der var lige de her grønne plusser der. I kan se, det bliver gradvist mere og mere hvidt igen. Men for sådan få det fyldt hurtigt op med oxygen, de rum, der har mistet det, der kan man åbne. Hernede kan man åbne og lukke alle ens døre. Så nu jeg åbner dem alle sammen, så udligner det så hurtigere, fordi det så luften blandes med det resten af skibet. Okay. Yes. Og ja, så skal vi så hoppe. Og det er så de beacons, man kan hoppe hen til. Og der kan være alle mulige forskellige ting inde ved de forskellige beacons. Alt lige fra fjendtlige skibe til folk, der har brug for hjælp, stores, alle mulige hazards, ting og sager. Så hoppe hen her. Og det var så en pirat. Og så nogle gange har man mulighed for at vælge forskellige ting. Og de blå muligheder, det er, hvor man enten skal have en bestemt slags crew. Man kan få nogle forskellige aliens for eksempel som crew, eller noget bestemt equipment, der giver en mulighed for at få sådan en speciel option her. De plejer at være bedre, de bedre resultater end de almindelige hvide options. Og så går kampen i gang her, og man kan pause. Spillet er sådan en blanding af at være turbaseret og real-time. Altså kampen foregår i virkeligheden i real-time, men du kan pause når som helst. Så ja,
Anyway, så tager vi vores laser, og så kan man så, sigte på, forskellige systemer. Fjenden har også tilsvarende systemer, ligesom vi har. Hvis nu vi tog deres oxygen ud, så vil de ende med at blive kvalt, for eksempel. Men nu prøver vi at gå efter deres shields. Skyder vi. Så skal vi lige charge. Men så kan I se, at de havde 2 shields, og vi har en dual laser. Når en laser rammer et skjold, så tager den en skjold væk. Men vi kan ikke trænge igennem skjoldet, fordi han når til skjold fuldt op, før vores våben er ladet op igen. Ja, vi siger bare alt det jeg står bare alt det jeg lige har snakket om. Så nu har vi så fået et andet våben, et missilvåben. Der findes 4 typer våben. En masse forskellige inden for de forskellige typer, ikke? Men 4 overordnede typer af våben i det her spil. I de andre kommer I til at se, mens vi går i gang med at spille. Det her det er et missilvåben, og det gode ved missilvåben, det er, at de penetrerer shields. De flyver direkte igennem. Så hvis nu vi skyder vores missil ind på deres shields her, så kan det være, at vi kan skade deres shield system. Og når det så bliver skadet, det får I at se her. Sådan. Kan I se, det er orange, fordi det er skadet. Så har de kun én shield nu, på grund af det er skadet. Så hvis du skyder nu, bliver den ene laser absorberet af skjoldet, og den anden ryger så direkte igennem. Sådan. Når man vinder en kamp og ved en masse andre events, så får man ting ud af det. Som regel får du scrap, som du snart bruger til at opgradere med og købe ting i stores. Nu har vi så været heldige at få et våben også. Og det skal man så equippe. Herinde der kan I se, det er de våben vi har installeret. Vi har ikke noget dronesystem. Man kan få nogle forskellige augmentations, der opgraderer ens system på ens skib på forskellige måder. Og hernede der kan vi så se, hvad vi har liggende i vores cargo. Og kan vi så, vi har kun 2 våbenslots, så bliver vi nødt til at skifte et ud. Nu skifter jeg det med, det er beam weapon, det er en tredje type våben. Der er laser, missiler, beam weapons, og så er der også bombevåben. Nu skifter jeg det ud med min laser. Sådan. Så skal vi aktivere den, men det kan vi ikke, fordi hvis vi lægger mærke til her, så vores våbensystem, det er kun opgraderet så meget, at man har plads til at putte 2 reaktorenergi ind i den. Og I kan se her, Artemis kræver 1, men den her halberd beam, den kræver 3. Så det kan jeg ikke. Selv hvis jeg fjernede den her, så jeg har 3 energi, så der stadigvæk er våbensystemet kun så avanceret, at man kan bruge op til 2 energi på det. Så bliver jeg nødt til at opgradere mit skib med det scrap jeg har fået. Og kan I se her, der kan man opgradere de forskellige systemer og subsystems. Nu opgraderer jeg kandidaten, og jeg har lidt penge til overs, eller lidt scrap til overs, så kan jeg også lige opgradere min reaktor, så jeg får mere energi. Sådan. Nu kan jeg så aktivere både min halberd og min Artemis, og jeg har så oven i købet en reaktorenergi tilbage. Det var det. Det var tutorial, og nu laver jeg lige en anden video, hvor jeg går i gang med et rigtigt spil.